Du ser One Take på YouTube. Det gør du. Ja. Tak for det. Det er super nice. Super fedt program. Husk at abonnere og trykke på notifikationsklokken og alt det der. Alt det, man skal gøre. Alt det, man skal gøre, når man er moderne. Ja. Præcis. Ja. Alt det moderne pjat. Ja. Så bliver vi så glade og bliver selvfølgelig hængende og se One Take-filmen. Vi blev lidt uvenner til sidst. Nej, ikke uvenner. Uenige. Jeg synes, vi blev lidt uenige, men ja, I kan se det. Og vi bliver faktisk uvenner. Vi bliver totalt uvenner. Ja. Se med. Ja. Hej derude, mit navn det er Mads, og ved min side har jeg Action Man John Slater. Tak for det intro. Tak. Jo, det var så lidt. Vi skal have gang i, ja, vores timer her, fordi vi har som sædvanligt 25 minutter til at snakke om filmnyhederne, der er sket i den seneste uge. Og jeg retter lige mit headset her, og som I nok kan se, så er omgivelserne lidt nogle andre end end det plejer med. Ja, wow. om bag ved os. Der er de i fuld gang med at gøre klar til Copenhagen Games. Wow. Og vi skal sidde her og snakke om filmen. Det er lidt mærkeligt, men sådan skal det være åbenbart. Ja. Og hvad skal vi snakke om i dag, John? Hvad kører ude? Ja, ude kører. Okay. Fedt. Ja, ja. Hvad skal vi snakke om? Vi skal snakke Pacific Rim, blandt andet. Ja. Sådan lige lidt ind på den i hvert fald, fordi der er lidt nyhed med den. Ja. Og så skal vi snakke Solo, A Star Wars Story. Ja, den er også opkommende lidt. Star Wars spin-off, ja. Og så har vi glemt en trailer, vi egentlig gerne vil se, men vi har ikke fået den med det sidste på programmet. Nej, så den tager vi med i dag. Og vi skal også snakke lidt vi skal snakke lidt om en film, vi var i biografen at se i sidste uge. Ja. Ready Player One var vi simpelthen inde og se til en pressevisning. Og vi skal komme med vores anmeldelse og vores tanker om den lidt senere. Ja. Så bliv hængende og se det. Undskyld, at jeg hele tiden roder ved mit... vi har fået sådan nogle nye headset til, og de er pisse... Mit, det sidder af helvede til. Men gå i gang med den første historie, John. Ja. Hvad handler den om? Det er, at Pacific Rim har smidt Black Panther af tronen. Ja. Som førstepladsen på box office. Charts. Og det er egentlig rimelig stort, fordi Black Panther er faktisk blevet den mest indtjenende superheltefilm I USA nogensinde. Ja. Og det synes jeg egentlig er sindssygt. En af de svageste film i deres superhelte. Ja, film. Altså vi har jo begge to snakket om den også i det program, hvor vi anmeldte den, at ingen af os var specielt begejstret for Black Panther egentlig. Altså det var... jeg synes sgu ikke, den var særlig god. Og hvis du spørger mig, så synes jeg måske er nok, at den rangerer sådan blandt de laveste, altså blandt de dårligste MCU-film. Også i mit univers. Jeg synes, at Thor The Dark World var bedre altså i min bog. Men hvorfor er det så, at den her film, altså Black Panther, den har tjent så sindssygt mange penge altså, altså i den USA? Jeg tror altså også, at det har noget at gøre med, at det er i USA. Og i USA er der ligesom... Et sort-hvid har en historie. Stadig, selvom man sådan lidt føler, at man tit har lagt det bag sig osv., så er der stadig meget i det her med altså, racerelationer i USA. Og at den her film kommer og ligesom har en sort superhelt i hovedrollen, foregår i Afrika, og primært sorte skuespillere og sorte instruktører. Ja. Jeg tror altså, det har haft noget at gøre med, at folk vil ligesom... slå et slag for black cinema, eller hvad man kalder det i USA, og det er altså derfor, at den er blevet så stort hit, fordi filmen i sig selv, jeg kan sgu ikke helt forstå det. Jeg kan heller ikke helt forstå, at den har slået sådan noget som The Dark Knight og film som det. Altså, det er sgu lidt mærkeligt, hvis du spørger mig. Ja, Men det er sjovt, at det ikke er, fordi jeg synes, den skuespiller og setting, det er jo i Afrika, og det er sorte skuespillere osv., men i princippet synes jeg egentlig ikke, det er en speciel black. Altså jeg kan ikke se, hvordan den skal stille. Nej, det er ikke, fordi den adskiller sig så meget. Nej. Altså sådan på den måde. Det er jo sådan en rimelig standard superheltefilm, der bare tilfældigvis foregår i Afrika, kan man sige. Men altså, har I set Black Panther? Det kan også godt være, at vi bare er helt galt på den, John. Det kan være, at der er et eller andet helt fantastisk over den film, som vi bare ikke kan se. Altså, vi er simpelthen for gamle og for... sure for hvide og for sure til at kunne værdsætte det. Hvide er vi i hvert fald. Skriv, hvad I synes om Black Panther nede i kommentarfeltet, fordi
Altså, ja. Det kan godt være, at der er et eller andet ved den, som vi simpelthen bare har overset. Ja. Men apropos superhelte, skal vi lige hurtigt lige vende. Vi lavede lidt op til sidste uge, at man skulle komme med nogle bud på, hvem der skulle være den nye Wolverine, hvis det er, at, at Marvel vælger at genstarte X-Men-franchiset. Og der er kommet med et væld af forskellige bud ind. Det første, det er Pumbaa, der skriver Kit Harington som Wolverine. Kit Harington er jo altså ham, der spiller Jon Snow i Game of Thrones. Ja. Jeg synes, det er et okay valg, men jeg synes bare ikke... Han er lidt for... Jeg ved ikke helt... Altså, han er lidt for boys. Ja, og han skal i hvert fald have noget andet hår, end det han render rundt med, synes jeg. Fordi, og lidt andet ansigt og lidt anden krop. Og lidt andet. Han skulle bare være en helt anden. En helt anden, nu er vi kommet til det. Ja. Jo, altså det er et okay bud, vil jeg sige. Okay, men det er ikke sådan et, hvor man bare tænker, det yes, allerbedste, selvfølgelig. Det er en, der hedder Hasisio. Ja. Tror jeg, det er en bror. Han skriver Klaas Bang. Om det er en joke eller ej, det ved jeg ikke. Nej, men han kunne, han kunne måske godt, men han er også lidt gammel, ikke? Han er, han 50? Altså ikke, at det er gammelt, men, nej. Men altså, man kunne godt tænke sig, at han måske lidt yngre. Ja, det er lidt det problem med Hugh Jackman, ikke? At hans alder også begynder at sådan trykke lidt, og derfor er det også, derfor de er nødt til at finde en, der har i hvert fald 10-15 år i sig, ikke? Ja, præcis. Og der tror nok ikke, Klaas Bang, han... Nej, så er der Aaron Paul. Pollyhund kommer med tre bud. Aaron Paul, Travis Fimmel eller Taron Egerton. Og der vil jeg sige, at dem, så vil jeg nok sige, at Travis Fimmel er måske det klart det bedste bud. I men spørgsmålet er, om han er en god nok skuespiller til at kunne... Han har range nok til at... Han spiller jo godt nok med i Vikings, blandt andet, ikke? Altså, Aaron Paul synes jeg i hvert fald er helt ud. Han er for lille og for spinkel og for drenget til at kunne, til at kunne være Wolverine. Og så er der Taron Egerton. Lidt det samme igen. Måske, ja. Lidt for boyish, altså lidt for babyface-agtig. Nogle steroider og lidt træning og sådan noget, så tror jeg faktisk godt, han kunne... Ja, måske. Altså, hvis du ser Hugh Jackman i den første film, han spiller... Ja, han er også meget... Der var han også lidt boys, altså lidt mere... Ikke så muskuløs. Ikke så pumpet, nej. Det er rigtigt. Det kunne måske være noget. Men altså, tak for jeres input i hvert fald. Det var bare lige hurtigt for lige at vinde det, og det er vi selvfølgelig glade for. Så var der selvfølgelig også ind på YouTube også. Der er der også nogle brugere, der har... Ja, kommet nogle bud. Ja. Den første, det er en her, Swixi, tror jeg, der er udtales. Han skriver faktisk, det kunne være fedt, hvis Ryan Reynolds fik rollen som Wolverine. Det vil sige, det tvivler jeg lidt på, fordi at nu spiller han jo Deadpool, og Deadpool er jo sådan lidt, foregår lidt i X-Men-universet i forvejen, så det vil være lidt mærkeligt, hvis... det vil det nok lidt. ...og foreslå... eller to ham, vil jeg sige. Han virker ikke lige så oplagt til det. Og så var der altså, så er der et bud. Og jeg har faktisk jeg har allerede skrevet til filmselskaberne og sagt, at vi skal videre bruger. Også. Ja. Det er egentlig her, Michelle89.dk, hun skriver. Jeg vil ønske at se Mads i rollen som Wolverine. Hugh Jackman var okay sexet, men jeg synes, vi har brug for en opgradering. Ja. Og det synes jeg er helt rigtigt. Jeg er ikke til fyr, men Hugh Jackman var lækker, synes jeg, men du er sgu lige en tand mere lækker. Det synes jeg, det vil jeg faktisk give dig ret. Tak. Tak for budet. Hvad synes du ude? I hvert fald. Skal Mads spille Wolverine? Altså, jeg vil gerne, hvis de vil tage mig, så jeg vil godt komme til en prøve, til sådan en audition. En casting der. En casting ind og prøve og slå et slag som Wolverine, men nu må vi se. Men i hvert fald igen, tak for jeres input, og husk altid at kommentere os videre, så tager vi selvfølgelig med, hvad vi synes er relevant. Men vi skal videre. Det skal vi, for nu skal vi over til Solo, Star Wars Story. Ja, som jo har haft lidt en problematisk, hvad kan man sige? Tilblivelse. Ja, tilblivelse. Det startede med, at der var to instruktører på. Ja. Som hed... Phil Lord og Chris Miller. Ja, præcis. Som vi tidligere havde lavet The Lego Movie. Og 21 Jump Street. Ja. Og, ja. Ja. Midtvejs blev de faktisk skibet ud. Ja. Og de havde egentlig filmet næsten hele filmen, hvis jeg husker rigtigt. Ja. Men Disney så vælger at gå ind og sige, nej, vi laver den om. Og så hyrer de... Ron Howard, ja. Og der er ikke... De har ikke lagt skjul på, hvorfor de har ikke kunne blive enige om det kunstneriske
hvordan filmen, hvilken retning den skulle have. Præcis. Og det er ikke unormalt. Det, der er lidt unormalt, det er, at man faktisk reshooter næsten hele filmen. Og det er det, man har gjort, ikke? Jo. Og man har været lidt... Det er nyheden her, det er, at man har været... Der har været meget snak om, får de nogen kreditering overhovedet taget? For det arbejde, de lavede. Ja. Og det er altså kommet frem nu, at det gør de. Ja. At de bliver nævnt i creditlisten. Altså, står der for hvad præcis? Eller er det bare ligesom, at... Ja, de bliver executive producers, okay, bliver de krediteret for. Og det synes jeg måske er... Synes jeg faktisk, det er okay. Altså, ja, det er fint altså, nok. Det tænker altså, jeg. Man kunne også bare have lavet sådan en eller anden tak til, eller et eller andet. Altså, det er lidt mærkeligt, hvis de nu ikke har været executive producers. Altså, det er lidt mærkeligt sådan at kreditere dem for noget, de ikke har lavet, men jeg kan godt forstå det der med, at man gerne vil give dem en kredit for det arbejde, de har gjort. Ja. Ja. Men det, der måske også er lidt sjovt også med Ron Howard, alt det reshoots, han har lavet, det er jo faktisk, har jeg kunnet læse mig til, at der er mange af de samme. Altså, det er jo samme manuskript, det er det samme drejebog. Der er ikke noget manuskript, der er lavet om. Det er bare noget med tonen, der måske er lidt anderledes. Ja. Så... Ja. Jeg synes, det er en lidt spøjs situation. Altså, det er det også. Jeg synes, det er en god måde, at de bliver kritiseret sådan. Ja. Fordi uanset hvad, og mange reshoots, der er været, så har det alligevel lagt en eller anden linje, en bundlinje, som... Ja, som de ligesom har arbejdet videre på. Jamen, det er helt rigtigt. Ja. Jamen, jeg synes også, det er fint nok, at de får noget credit for deres arbejde. Men altså, jeg vil måske bare have skrevet en anden on special thanks to et eller andet. Yeah. Nå, vi skal til noget andet. Hvor meget tid har vi egentlig? Vi skal over til, det kan jeg ikke se. Kan du se? Nej, 14 minutter. Masser af tid. Ja. Nu skal du høre. Vi skal jo, vi har glemt Ant-Man. Ja. Ja. Der kom en trailer for en lille måned siden. Ja, til Ant-Man and the Wasp, som jo altså er Ant-Man 2 i Marvel Cinematic Universe. Og hvad synes du om den? Altså, kunne du lide den første? Ja, jeg kunne rigtig godt lide den første Ant-Man. Jeg synes, den var det var meget fedt med en lidt mindre film. Nu havde vi lige haft en masse sådan, altså alt det her med, at de skulle alle sammen handle om jordens undergang og så videre, så var det meget fedt med en lille sådan lille krimi, var det jo i virkeligheden. En lille heist-film, ikke? Ja. Altså, det synes jeg var forfriskende. Og humoren var, jeg synes faktisk, et af de Marvel-film, der har haft den bedste humor. Præcis, og humoren ser ud som om, den er bevaret her i toren, især med den her scene, hvor han jo altså laver en bygning om til en lille rejsekuffert og så videre. Altså, det lader til, at de leger meget med det her med størrelsesforholdene og gør endnu mere amok med det. Ja. Og jeg synes, det ser sgu fedt ud. Det eneste er jo bare med sådan nogle her trailers, og når de har lavet det her cinematiske univers, som Marvel jo ligesom har, så er der jo lidt nogle spoilers på en måde i den her trailer, med at du ved, nå okay, Thanos han overtager nok ikke jorden i Infinity War, eftersom at den her film foregår efter, og der er de i en helt almindelig verden, ser det ud til i hvert fald. Ja, det er ikke til at vide, men det kan være, at de tager røven på os med et eller andet, med noget tidsrejse eller andet, det ved jeg ikke. Men mundt dog. Men jeg synes, den ser fed ud, og jeg elsker det der med den der kæmpe Hello Kitty peste dispenser, der kommer flyvende til sidst. Altså, jeg synes, den ser fed ud, og den skal jo helt klart ses. Altså, jeg tror at Marvel leverer, som de plejer at gøre. Ja. Altså, det er ikke i hvert fald på den film, i hvert fald, ikke? Så jeg tror sgu, også fordi den første, der var ikke ret mange forventninger til den. Nej. Nej, og det var sådan lidt Ant-Man, og hvem fanden kan de lave? Altså, er det ikke bare plat og bla bla bla? Den tjente jo heller ikke så voldsomt meget, kan man så sige. Men altså, jeg synes, det var mere end godkendt i hvert fald. Præcis. Og også derfor, filmselskabet også har været rimelig tilfreds, tror jeg. Det er helt bestemt. Men også lige en hurtig lille kommentar til Heino Juhl, som har kommenteret inde på vores YouTube med, at han skriver, at vi snakkede om, at Marvel jo havde startet med Iron Man sidst, og han skriver, at Blade kom før Iron Man. Men det vi snakkede om, det er Marvel Cinematic Universe, som jo ligesom er det her delte MCU, univers, og der er Blade altså ikke en del af. Og der har været mange Marvel, altså filmatiseringer af Marvel-tegneserier før Iron Man, men det var ligesom her, at de startede med det her univers, som var det, vi hentede til. Så det var bare lige en lille kommentar til det. Men
Vi skal videre til næste historie. Ja, vi skal over til... Vi har stikkende historie som sådan. Det er, fordi vi har været inde på, at hvem der er... om Captain America, han dør. Eller Iron Man. Jeg stemmer på Iron Man stadig. Ja, det gør du stadigvæk. Ja. Jeg stemmer selvfølgelig stadigvæk på Captain America. Ja. Og han er også i flere interviews. Der har han også indikeret, at det er nok ved at være slut nu, ikke? Jo. Altså, det er jo altid sådan svært med sådan noget der, ikke? Ja. Fordi det er også som... Der er også som, noget med det antal film, han har kontrakt på, ikke? Det passer også meget godt med, at det bliver den film her, at han måske stopper, ikke? Ja. Så jeg kunne godt forestille mig, at... Men også som Daniel Kringlen, vores egen, han skrev inde med, at Robert Downey Jr. har skrevet kontrakt med frem til Avengers 4 og så videre. Og alt det her kontraktsnak, det er sådan lidt... Altså, man det er lidt spøjs, fordi... Det er sådan lidt mærkeligt også, fordi at man... Vi har ikke detaljerne på kontrakten. Nej, præcis. Så. Og vi ved jo ikke, i hvilket... Det kan godt være, at han har skrevet, at han skal være med i Avengers 4, men det kan være som et hologram, at Tony Stark har indtalt en eller anden besked, og så er han der og siger, hey, nå, jamen, hvis I ser det her i tilfælde af, at jeg er død, så skal I gøre det. Altså, det kan være i alle mulige måder. Det kan være hans stemme, det kan være hans... Altså, der er intet... Altså, vi aner ikke, hvad den kontrakt går ud på. Så bare det der med at sige, at når han har en kontrakt frem til der... Det gør sådan set ikke rigtig klogere på noget. Altså, og det kan i sidste ende måske også bare være sådan en røgslør, de lægger ud. For ligesom lige at sige, at han har en kontrakt frem til Avengers 4. Og så er der ingen, der regner med, at han dør i Avengers 3. Vel? Altså, så det er jo... Altså, det er svært. Altså, det er, man kan godt spekulere ud fra sådan noget kontrakt, noget, men det er sgu lidt... Altså, det er svært at blive klog på, hvad det præcis indebærer, når du ikke sidder med papiret i hånden, kan man sige. Men Chris Evans havde jo også antydet det igen... Men jeg ved sgu ikke rigtig, hvad man skal lægge i det. Altså, nej. Man ved jo også på et eller andet tidspunkt, skal det jo slut. Altså, han kan jo ikke blive ved med at lave... Det kan han ikke. Han kan jo ikke blive ved med at være Captain America for evigt. Jeg tror i hvert fald på, at han skrider svinget. Det tror jeg. Jeg stemmer stadig på Iron Man. Ja. Altså, det må jeg sige. Ja. Men vi finder ud af det. Vi finder ud af det. Nej, vi skal snart ind og se den, ja. Nu skal vi over til noget helt andet. Sådan lidt mere... Det er faktisk lidt med nogle reshoots igen. Fordi... The New Mutants, den har der været rimelig mange reshoots på i forvejen. Ja. Og nu er der kommet en nyhed om, at... det er den nye... Den der spin-off, X-Men spin-off, den der gyser spin-off. Det skulle være sådan et gyser med nogle mutanter, og det skulle være sådan lidt uhyggeligt og så videre. Ja. Og den triste nyhed er, at nu de er nødt til at flytte den, udgivelsesdatoen til 2019. Ja. Fordi de er nødt til at lave flere reshoots. Og nu er vi jo snart op på en ret stor del af filmen, der er blevet en reshot, ikke? Hvad er det, der sker? Jeg synes, der er mange film i øplægget. Eller sidste år, som... Det er testpublikummer, tror jeg. Ja. Det er simpelthen, altså... Eller noget i den stil. Altså, de bliver for... De er for bange. Altså, der er for mange penge på spil, studierne er for bange. Altså. Ja. Bare tage Paramount med Annihilation, ikke? Jo, der kommer over på Netflix, fordi der var... publikum og testpublikum, de mente, den var for intelligent, ikke? Jo, præcis. For svær at lure af. Ja. Og vil du blive klogere på Annihilation, så er der jo skrevet en ret... Rigtig god artikel. Af Anders Christoffersen inde på Pixel TV, som har skrevet en lille analyse af Annihilation, og hvad den ligesom handler om, hvis man sidder tilbage og er lidt forvirret. Jeg var også lidt forvirret, må jeg sige. Det var altså slutningen... Jeg forstod godt lidt, men jeg kunne ikke sådan helt sætte ord på. Altså, jeg havde sådan lidt sådan en idé omkring, om det er nok noget med det her, men... Det gode film er netop, at du kan analysere den i så mange retninger. Altså, det er... Der er ikke noget endgyldigt svar. Nej. Altså, spørgsmålene er flere end deres svar. Den er åben for tolkning, som man siger. Ja. Og det er egentlig lidt et mesterværk, når man kan lave en film sådan. Præcis. Men det er jo bare endnu et eksempel på, at det her med studierne er simpelthen for bange for at få de her film. Og det, jeg tror også, det er derfor... Altså, de er for bange for, at det skal gå galt. Og jeg tror også, det er derfor, at de har valgt at reshoote. Og nu siger jeg så noget. Jeg håber ikke... Ej, mine amerikanske venner, de ser ikke det program her. Men amerikanere er ikke lige... Altid lige en intelligente. Det må jeg altså... Nej, det siger jeg ikke. Dejlig generalisering lige at smide ud, ja. De har det sgu med at få dumme tingene, synes jeg, lidt en gang imellem derovre, ikke? Jo. Det synes jeg er ærgerligt. Ja. Det er også det der med, at det er sådan bange for, at det er også det der med, at det er ikke farligt at se en film, som du ikke nødvendigvis forstår.
Altså, nej. Det er sådan det der med, at man kan godt se en film og få et eller andet ud af den, selvom man måske ikke 100% fatter den. Altså, så ja. Kan man gå og tænke over den i nogle dage og så videre. Det der er, med, at du fedt, bare får alt... Det. Jamen præcis, altså det der med, at man bare altid får alting serveret på sådan et sølvfad hele tiden. Altså, det, nogle gange er det fedt, men andre gange, så må man også godt have noget, hvor man sådan kan gå og sådan, ej, kan jeg vide, hvad det er egentlig ja. Tød, det der, og så videre, og så videre, ikke? Så, altså, det er ikke noget, man skal være bange for. Det er vores budskab, eller det er i hvert fald mit budskab. Ja, jeg er enig med dig, jeg er enig med det. Det er så bange for, og at, det, og man, at kan folk, også, man kan også lave parallel til spilverdenen, at ja. Der er nogle spil, ikke? Der bliver du holdt alt for meget i hånden, ikke? Jo, præcis. Og det er skideterende. Ja. Altså, der må godt være bare lidt udfordring, ikke? Altså, lidt mental træning. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Nå. Nå, nu skal vi lige hurtigt til en lille, når vi er over i streamingtjeneste. Ja. Fordi ja. Cannes-festivalen... 5 minutter og 25 sekunder. Der har været en masse postyr de senere år med, sådan om Cannes eller filmfestivaler, de skal inkludere streamingtjeneste. Ja, film. Og vi snakkede faktisk også lidt om det, da der var Oscars omkring ja. Med, hvordan jamen, er Netflix TV, eller er det film? Er det film, ja. Ja. Uha, altså der er jo mange af de store, Christopher ja. Nolan, Steven Spielberg, de mener jo ikke, de skal være velkomne. Til Oscars eller til andre til, film. Eller til Cannes. Eller, altså Cannes har i hvert fald bandlyst Netflix og Amazon ja. Nu, sådan officielt, ja. Og sagt, at de er ikke velkomne. Nej. I det dårlige selskab. Dårlige selskab. Ja. Ikke rene. Nej, præcis. I dopet. Men altså, som vi også lige kort var inde på dengang, hvor vi snakkede om det, altså yes, er det ikke på tide, vi har en streaming... pris, så. Jo. At de går sammen og siger, nå, nu så inkluderer vi alle de der, og så snakker vi, altså så er der ikke en eneste biograffilm, vi nominerer. Vi nominerer kun altså det originale indhold ja. Fra de her streamingtjenester. Det ville jeg da synes var fint. Ja. Altså lave et modsvar til ja. Det og sige, altså fordi jeg kan også godt, altså... Ja, men jeg Det er sådan lidt to forskellige verdener, ikke? Altså, så alligevel, men så alligevel det, ikke, fordi... Der er også, altså jeg kan godt forstå, at filmselskaberne er lidt bange for, eller irriteret over, at de mister penge i biografen og sådan noget på deres film. Ja, ja. Men fakta er, det er faktisk kun sidste år, at omsætningen box office var faldet lidt, ikke? Ja. For ellers har de lavet rekorder de sidste 10 år. Ja, ja. Hvert år, altså. Og ved du hvad, det giver en meget god... Jeg tror faktisk, de kan ikke leve uden hinanden. Jeg tror faktisk, det gavner filmselskaberne at have streamingtjenesten også. Ja, at de ligesom fordi sådan fodrer hinanden lidt på ja, en måde. Ja, og jeg synes generelt, der er flere og flere mennesker, der elsker at se film og serier. Og jeg kender mange, der er begyndt at gå mere biografen, fordi streamingtjenesten har fået dem ind ja. Til at elske film. Ja. Ja. Så jeg tror altså ikke, det er det. Jeg tror, de skal slappe lidt af. Jeg synes godt, de kunne skal bare lære nogle kategorier til de der filmfælles. Som hedder bedste streamingfilm. Eller ja. Bedste, ja. Jo. Det synes jeg jo... Jamen, skriv jeres mening ja. Hernede under, hvad foretrækker I biografen, eller foretrækker I streamingtjenester. Det kunne være interessant at høre egentlig, fordi jeg kan godt lide begge dele, og det har jeg også på fornemmelsen, der er mange, der godt kan. Men apropos biografen, ja. Ja. Så skal vi videre til en film, som vi så i sidste uge, som er den nye Steven Spielberg-film, Ready Player One. Det skal vi. Baseret på en bog, som har en rigtig, rigtig stor fanskare. Vi havde nogle fans af bogen inden med os inde i biografen. Og de var, skal vi sige det, langt fra begejstrede. De var meget, meget negative, faktisk. Meget negative, og synes, at hvis man godt kan lide bogen, så skal man da være med at se filmen. Fordi den minder ikke ret meget om bogen. Nej, det virker som om, at de har taget alle handlingen i bogen og bare smidt den væk og kun taget navnene. Ja. Og så, altså, jeg tror også godt, vi kan blive enige om, at det er ikke et mesterværk. Nej. Steven Spielberg-mesterværk. Nej. Det er det. Langt fra. Jeg tror, du kunne lide den måske lidt bedre end mig. Jeg var sådan lidt... jeg ja. Synes, den en gang imellem fungerede den, men en gang imellem, så synes jeg bare, så sad man sådan lidt og var lidt... come on, altså... Altså, den har... Altså, det... Altså, som ren påskeunderholdning, så synes jeg, det er okay. Jeg synes, det... Du... Ja. Altså, ja, den er meget naiv. Altså, den har mange referencer til 80'erne, spil og film og sådan noget. Ja. Men den føles også som en 80'er-film. Den er meget naiv, ligesom de der gamle Back to the Future-film. Ja. Og det er også en vis charme, men det holder bare ikke helt i dag. Nej, altså jeg vil sige, jeg havde nogle problemer. Mine problemer med filmen, det var, at jeg følte, der var sindssygt meget exposition. Altså der var sindssygt mange ting, der skulle fortælles til os omkring det her univers, som jeg følte godt kunne gøres på en lidt bedre måde. Altså det hele det her, når der er det her spil, som alle i verden er med i. Og så følte jeg bare, at de første sådan 10 minutter var bare, hvor han fortalte dig, og så kan man gøre det, og så tjener du mønter, og så kan du bruge, og dem kan du så gøre bare. Altså hvor han sådan fortæller og fortæller og fortæller, hvor jeg tænker ja. Sådan,
der det må synes have jeg fungerer rigtig fint. Jamen, jeg synes, det blev for meget. Det må have været sådan, der må have været en eller anden måde at bare vise os en stor del af det her på. Og ikke sådan forklare det så meget. Jeg synes, der blev alt for meget. Også noget senere, hvor det er, men vi har fanget ham her, og grunden til, at vi kan gøre det, det er, fordi vi har hacket dem. Og problemet er, sådan, at alt skulle forklares på en eller anden måde. Men hvis du laver en film som den der, så kan du ikke bare bero på, at det er kun er dem, der har læst bogen, der ser filmen. Du er også nødt til at inkludere dem, som ikke det ved jeg godt, men læse bogen normalt. Men jeg tænker bare, jeg synes, det tog bare overhånd. Altså, jeg ved godt, selvfølgelig skal nogle ting fortælles, men jeg synes, man kunne måske fundet en mere balance imellem at fortælle nogle ting, og så vise nogle ting. Og gøre det lidt mere, altså i stedet for bare at fortælle det hele, og så ser du det, ikke? Altså sådan inkorporere det lidt mere på en eller anden måde. Men sådan lidt generelt set, synes jeg egentlig, at den er sådan rent historiemæssigt, er den ikke så stærk. Altså manuskriptet er dårligt, det er dårligt manuskript. Ja. Så har jeg også lige en lille ting, og det vil jeg også godt lige sige, det har vi også snakket om. Ja. Jeg synes, det virker totalt, altså det bryder totalt illusionen for mig, når vi har det her spil, som alle i hele verden spiller. Og nu bliver det en lille smule spoiler-agtigt, det er jeg ked af. Men det er et spil, som alle i hele verden spiller. Og sjovt nok, så er alle dem, der spiller det, og alle her hovedpersonen, alle dem, han kender, bor alle sammen i den samme by. Ja, det vil jeg også sige. Det er meget belejligt, altså, kan man sige. Ikke? Hvad blev der af at spille med, når vi løbet tør for tid, får vi ude? Men hvad blev der af med at spille med folk, der bor i Japan og i Afrika og i England og USA? Alle mulige steder, ikke? Det er sådan ligesom alt er bare centreret omkring den lille by i USA. Ja. Lille by, det er det ikke. De siger så i filmen, at det er verdens største by, og det er den, der udvikler sig allermest i verden. Men okay. Altså, jeg kan godt følge i det der med, men det er det generelle billede med filmen, synes jeg, det er meget naiv tilgang til alle tingene. Altså, det er ikke sådan, den lægger mere vægt på følelser, nostalgi, og at den lægger ikke vægt på, at det hele skulle give mening og logik og sådan noget. Nej. Og så har jeg en lille sidste brokket detalje, det er, at en af hovedpersonerne bruger på et tidspunkt en pulse rifle fra Aliens. Ja. Altså, hun får lavet det her våben, og det ligner en pulse rifle. Men når hun skyder med det, så lyder det ikke som en pulse rifle. Og hvad så? Så har jeg det sådan lidt, at så skal man... Altså, så er det et overfladisk... Så er det bare et overfladisk easter egg. Så har de ikke dykket ned i det og virkelig gået i dybden med det. Fordi at pulse rifle har en meget ikonisk lyd, John Slater. Og den lyder... Nu får du lige en lille opgave, Jonas. Du skal finde lyden fra en pulse rifle. Men pulse rifle lyder sådan her. Og det er en meget unik lyd. Og med den der ligegyldige rant og ligegyldige information. Men så er det bare sådan overfladet, så de snart se, hvor pænt det er, men de har jo ikke rigtig gjort det rigtig ordentligt, dykket så meget ned i det, som de burde. Det er bare min mening. Når jeg sidder der og bliver taget lidt ud af det, så mister jeg den der glæde, jeg havde ved at se, det var en pause rifle. Hvis der ikke skulle mere til at ødelægge din glæde. Giv den en karakter, John. Jeg giver den 3 ud af 6. 2 er for let, synes jeg. Giver den... Hvis jeg kunne give den 2,5, så havde jeg givet den det. Men det kan du ikke. Du kan ikke give halve. Så hvad ved jeg sgu ikke, om jeg svinger op eller ned. Fordi vi gav Pacific Rim 3 ud af 6. Ja. Og jeg synes, Pacific Rim var bedre end den her. Så den får 2. Sorry. Nej. Okay, fair nok. Jeg ville give den 2,5, hvis jeg kunne, men det kan jeg ikke. Ja. Nå. Jeg tror, det var ved at være det. Vi er gået lidt over tid nu, og bliver mere det og mere larm. Det gør vi aldrig normalt. Nej, så. Præcis. Der bliver mere og mere larm omkring os, og Copenhagen Games er ved at gå i gang. Men tak, fordi I så med, og del og like indslaget, og så ses vi næste gang.